Vi skal snart til delegeret møde i Landsforeningen, og en af de ting, vi skal drøfte, det er et forslag om at lave en liturgiprotokol. Det lyder noget tørt, og det er det også, men der er god mening med det, fordi det, det skal, det er, at det skal skabe en bedre samvirke omkring vores gudstjeneste lokalt, og det skal sige noget om, eller det skal gøre det tydeligt, at læg og gejstlig i menighedsrådet sammentræffer alle beslutninger omkring vores gudstjeneste. Det er et rigtig, rigtig godt værktøj. Det er noget, der kan bruges sådan i praksis. Kommer der en vikar og skal have gudstjeneste, så ved man lige præcis, at sådan er stedets gudstjeneste. Og biskoppen kan også bruge det i sit tilsyn, fordi man kan gå ind som, og se, hvordan gudstjenesten ser ud det enkelte sted. Vi forestiller os et stykke papir, hvorpå at der står nogle helt klare beslutninger omkring, hvordan vores gudstjeneste ser ud, og vi forestiller os, at det er tilgængeligt eksempelvis på sognets hjemmeside.